Vil du gerne styrke dine kompetencer inden for IT i forhold til dit næste job, så har vi kurserne her på LearnMark til dig. Vi underviser i Office-pakken, og der kan du blandt andet lære både tekstbehandling med Word, du kan lære Excel, du kan lære at lave flotte præsentationer i PowerPoint, og så er der også både mulighed for at lære e-mail og forskellige andre programmer. Du møder her i lokalet, hvor du følger dit eget individuelle forløb, men du sidder sammen med andre kursister. Der er altid en underviser til stede, så du kan få hjælp, hvis du har brug for det. Er du interesseret i et af vores spændende kurser, så kontakt vores kursussekretær Janne Sørensen på det her telefonnummer. Og så glæder jeg mig til at se dig, og jeg giver også lige en kop kaffe.